Altså, mit mål det er jo helt klart at blive en af de bedste i verden i damesingle. Der er meget lang vej, men det kunne jeg godt tænke mig. Det bliver rigtig fedt. Tror du, du kan ende som verdensmester, eller på et hold, der bliver verdensmester en dag? Ja, hvis jeg får den rigtige træning, så det tror jeg godt, ja. Jeg håber. Altså, hvis man bliver ved og kæmper, så kan man jo nå meget, ikke? Så, altså, så kommer man langt. Skal I være verdensmester en dag, eller på hold? Verdensmesterhold, eller hvad? Det kunne være fedt, men... Det kunne det. Vi bliver ved til, det er sjovt, og ja. Hvis det stadig er sjovt, så ja. Jeg kan rigtig godt lide Victor Axelsen. Jeg synes, han gør det rigtig godt. Ham kan jeg godt lide. Jeg vil gerne kunne lave en lige så stejl smash, som han kan, som ingen når.